Hej folkens, vi er tilbage. Ja. Og vi vil spille noget survival games inde på MC Central. Ja. Woohoo! Og vi håber, der er nogle danskere, der spiller med. Og vi er begyndt. Prøv at se Benjamin nye skin, det er sådan en minion, er det ikke bare nice? Jeg ser lige dine ting. Ja. Hvor løber vi hen? Kom bare løb. Ej, så fat i topspinden. Løb. Ah. Wup. Jeg løber. Jeppe, du er der. Jeg kan se dig. Løb. Der er en efter mig. Han er lige røven af mig. Jeg tror, det har vi timer med. Tror jeg sgu ikke. Du kan ikke sige med nogen. Oh, let it compromise. Whoop. Ej, det mener du ikke. Er du død, Benjamin? Faldt du i? Er du død? Nej. Jeg kan se dig. Du slår som en. Du er død. Er du ikke? Jo. Vi er meget nye til sådan noget her. Vi er ikke særlig gode til PvP. Kom, vi går ind igen. Ja, vi går ind igen. Back to. Back to hub. Går vi ind på lobby 8. Lobby 8 som til Og vanligt. hvis I ved det, så går vi altid ind på lobby 8. Det ved de, Jeppe. Det sagde vi i første video. Nå ja. Og så går vi ind på survival games. Ja, jeg står udenfor og venter. Ja, så finder vi en. 27. 27. Fuck, den er nice her. 27, okay, jeg er inde. Og den er cool. Det er sådan nogle øer, jeg har set den her børn før. Lille ven. Prøv at se, det nye skin, er det ikke bare nice? Prøv at kigge på den, Benjamin. Den minion der. Magic. Fandme pæn. Det ved jeg. Hvad så? Siger lige Er den dansker? vi laver en video. Ej, det er der ikke nogen grund til. Compromise. Er der nogle danskere? Er der nogle danskere? Er der nogle danskere? Det ved jeg nu ikke, om der er. Ja, det er der. Ja, der er to. Vi skriver lige til dem, tjek vores kanal. Tjek vores kanal. Monkey Gamer DK. Vi recorder nu. Sådan der. Check. Det er danskere mod norsk. Vi recorder nu. Sådan der, jeg har lige skrevet til dem, nu går de ind og tjekker vores kanal, nu håber de subscriber. Så er det 10 sekunder tilbage. 12, 10, 9. Så skal man kigge, Jeppe. Benjamin, er du med på... Og der er en, der har samme skin som du har. Hvor vildt. Benjamin, er du med, så vi løber væk fra midten? Jeg løber væk fra midten. Så dør jeg ikke. Der er hul i broerne. Pas på, Benjamin. Pas på broerne. I was a king under your control. Shit. Jeg tror, at den her bane, den er meget svær nogle gange. Fordi der kan man skubbe nogen af broen, hvis man er der på. Det er også derfor, jeg ikke gider at have den med midtchestene. Der er en kylling. What up, man? Er ikke nogen chest herovre? Jeppe, jeg kan se dig. Bag dig, Benjamin, løb! Nej, løb! Jeg er så ringe til det her. Løb, Benjamin! Løb, Benjamin! Døde du? Nej. Godt løb. Hej. Mamma! Så døde jeg. Det var da lige lovlig satans. Og Ben, du er død endnu. Det ved jeg. Du hopper rundt. Jeg er lige bag dig. Du kan bare ikke se mig. Nå. Se mig, jeg er usynlig. Der er en spectator, bare dig. Løb, Benjamin, der er en efter dig. Løb, Benjamino. Gadamino. Benjamin, du skal skynde dig væk. Gem dig. Crouch. Sådan her. Gør sådan, tryk på det der, så du er lille. Eller gør sådan, du twerker. Twerk, Benjamin. Twerkalicious. Løb.
Men du skal gøre sådan, du twerker, eller du ved, sådan croucher. Det gider jeg ikke. Okay. Run, Forrest, run. Du skal få nogle våben, og du skal finde nogle chests. Ja, lige nu gælder det om at flygte. Og han er lige under dig. Ja, han er lige under dig. Bliv deroppe. Benjamin, gør sådan, han ikke kan se dit navn. Det gør du, når du croucher, så gør du sådan, du ikke kan se hans navn. Eller det se, så kan han ikke se dit navn. Men gør det. Har jeg ikke lige gjort det? Nej, du skal gøre sådan, du har sådan numsen nedad. Shake that thing, come on, shake that thing. Godt, lige der. Nu kan du godt gå, tror jeg. Jeg tjekker lige, om han er væk. Ja, du kan godt gå. Nej, det kan du ikke. På den hopper han ud over. Eller hvad gør han? Jeg tror, han hopper ud over. Gør han? Nej, det gør han ikke. Men jeg tror ikke, du kan gå nu, Benjamin. Eller gå ind i midten, eller sådan en stil. Prøv det. Fucking er lige der. Løb nu. Skynd dig, løb. Nej, ikke hen mod ham. Nej, jeg står bare der. Du står bare og kigger på ham. Du prøver overhovedet ikke at få våben eller noget. Overhovedet ikke. Jeg sidder og kigger ud. Ødelæg den der, Benjamin. Nej, så kan han se mig. Jeg kigger hen, hvor du kigger lige nu. Jeg er dit hoved. Han falder hele tiden ned. Jeg prøver lige at se, hvad de andre laver. Nu kan jeg se ham igen. Fuck, der kommer flere. Hvad er der? Ah! Shit. Jeg sidder bare i en busk og så Jeg prøver, de kigger prøver at på gå hen. Nå, de prøver at dræbe hende, Benjamin. De har masser af gode ting. I let it compromise. Ikke bliv op. Ja, der er en lige dernede, Benjamin. Yes. Skynd dig. Hvad gør du? Hvor vil du hen? Hvad? Jeg vil op. Op ad vandfaldene. Men her om ikke så lang tid, der skal jeg have en ny computer. Og den vi spiller på nu, det er en PC. Jeg skal have en ny computer. Og hvis der er nogen af jer, der ved, hvordan man altså får Minecraft over på fra en computer til en anden uden at betale, vil I så lige skrive det ned i comments. Det vil være meget dejligt. Jeg kommer op, Jeppe. Fuck. Woo! Benjamin, han kom op. Der er ikke noget heroppe. For helvede, Benjamin. Jamen, de skal bare ikke finde mig. Du går op i bjergene. Gå til højre er det selv nu. Eller du går også til venstre. Der er ikke en skid heroppe. Benjamin, der er en, der er på vej op nu. Kig ned. Kan du se ham? Overhovedet ikke, jeg var på vej væk. Ej, han er ikke tæt på dig. Han er langt væk fra dig. Han er nede i bjergene. I was a king under your control. Du kan ikke ødelægge jorden. Benjamin, nej, bag dig. Benjamin, prøv der. Der hvor du var lige før. Og kan du se, der er sådan en blok, du kan hoppe fra. Nej, ikke der. Lige foran dig nu. Ja, så hop, eller ned. Gå ned der, kan du se ned foran dig. Ja, der kan du også gøre det. Sådan der, ja. Der er ikke noget heroppe. Nej, jeg skal bare væk fra folk. Loller du den bare? Ja. Lol. Hvor mange er der tilbage? Det kan jeg lige tjekke. Der er 4 tilbage. Og jeg er en af dem. Der er 3 tilbage. Tror jeg. Der er en chest! Er der? Hvad er der i den? Fuck noget lort. Hvad fik du? Flint, 5-4 og sådan noget råt kød. Det er også bare lækkert, bare. Ej, der er en chest til. Er der? Ja, det var der er 3, Benjamin. Over i træet, kan du se den? Jo, det kan jeg godt se, det der er på vej over til. Jamen, der er også en lige ned. Nej, ikke hop ned. Nå, den der har du også. Ja, den kan du også se. Du ser den. Nej, Benjamin. Ned, jeg går frem, Anna. Nej, ikke frem endnu. Nej, ikke den vej. Tilbage. Ja. Og så, nej, ikke hop længere op. Gå ned igen. Ned, hvor du var lige før. Der, og så bliver, ja, fortsæt. Den vej, ja, og så fortsæt. Nej, ikke den vej. Nej, ikke den vej. Der, jeg fortsætter. Jeg kan se en chest der. Nedenunder. Lige nedenunder. Nå, der. Og så er der også en over træet. Det ved jeg.
Der var vandmeloner. Ja, Og meget en det kan man chicken. bruge til noget. Hvad? Og en raw chicken, der. Around chicken. Og så er der den der over i træet. I carry you home tonight. Vil jeg dø, hvis jeg springer ned på et træ? Nej. Vil du ikke, tror jeg ikke. Nej, det Ej, det var ikke så slemt. nej. Fuck, jeg klarer den egentlig godt. Jeg vil lige se om spectate. Kan jeg ikke se, hvor mange hjerter du har? Er du ikke død? Så er jeg op til kisten. Sig nu, du får et sværd eller noget. Så kan du i hvert fald vinde. Eller prøve. Nu er der fået noget mere. Du har sådan en flot hjelm. Hvad? Du har sådan en flot hjelm. Hvad? Prøv lige at se den minion der. Fandme smuk. Jeg forstår simpelthen ikke, hvordan du ikke er død endnu. Nu står jeg faktisk heller ikke. Jeg prøver at se, hvor de andre fyre de er henne. Hvad de Han laver. er 4. Erik. Det der. Erik, han er næsten fuld. Ham der Erik, han er næsten fuld dia. Ham vinder jeg ikke over. Nej, han er dia, og så har han iron booties. Eller fødder, sko. Han er med sådan en Yes. kineserslot. Jeg er død. Gør du? Mm. Nå, jeg tror, vi bliver nødt til at slutte videoen her. Ja, Vi ses, folkens. I må alle sammen så ud. Af helvede til. Okay. Ses, folkens.